Savage Rose debuterer i 1968 med en usædvanlig sangerinde i front. Med sort hår, stor stemme og på bare tæer skiller hun sig ud fra mængden og bringer hurtigt gruppen op i den internationale rockelite. Anisette-figuren i det ydre er jo et produkt af et stort hår og et flower power kostyme. Men hvordan bliver et Anisette-arrangement egentlig til? Ja, det er jo sådan, at Anders fra gruppen her skriver tekster, og så laver Thomas musikken til. Og derefter kommer vi andre så på og prøver at finde ud af noget sammen. Der ligger altså ikke et partitur, som fortæller præcis, hvordan man skal synge sådan en sang. Det gør der ikke, nej. Det er noget, der kommer af sig selv, som man nu føler for det enkelte nummer. Beatmusikken bliver til en slags provokation mod en ældre generation. Ikke for vores vedkommende, sådan set. Det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, der sådan set er grund til at forsøge at udskille en så stor del af menneskeheden er som den ældre generation. Den ældre generation havde jo sit, som vi har vores. Ikke? Og det, man kan jo ikke sige, at den slags musik, vi laver i dag, lige er for en bestemt del af befolkningen, vel? Der er lige så mange af den ældre generation, der synes, at beaten i dag. Det er jeg helt sikker på. Anisette er bare 19 år og uden nogen form for musikalsk skoling. Men hendes talentfulde sang får hurtigt de internationale musikanmeldere til at spå hende og bandet en lovende fremtid. Men først i 1998 vinder hun en Grammy som årets bedste danske sangerinde.